velkommen til Hspaces fødselsdagskonkurrence. Nu har vi endelig fået taget sammen til at få trukket vinderne. Tak for tålmodigheden. Mit navn er Jesper, og jeg har lovet alle vores modtagere af nyhedsbrevet i det her fine jul. Og vi starter med at trække lod om et maskinkursus blandt alle vores modtagere. Så trykker her, se hvad der sker. Første vinder af et maskinkursus er Morten Klarmer. Vi sender en mail til dig. Tillykke med det. Og fordi vi har været så langsomme, så trækker vi lige et til. Signe Larsen. Tillykke, vi sender også lige en mail til dig. Og hvis modtagerne alligevel ikke svarer inden for en uges tid, så trækker vi en ny vinder, eller hvis personen ikke har lyst til at deltage alligevel. Vi har også en konkurrence for de medlemmer, vi har, og der er et workshop til en værdi op til 800 kroner. Så jeg har lovet alle vores medlemmer ind her, og held og lykke. Leila, du har vundet et kursus. Tillykke med det. Vi tager lige kontakt til dig. Og det var egentlig bare det. Tak for, at I vil være med. Og velkommen til YouTube-kanalen. Jeg håber, I vil abonnere på den, og der skulle gerne komme en masse spændende videoer fremadrettet. Både om Hspace og om de kurser og workshops, vi holder hernede. Så vi ses!